Vi er nu i områderapport Energitotal. Her klikkes på øverste niveau, som er ejeren. Der fremkommer så et billede med samlet forbrug for hele ejeren. Og der er el, vand, varme og klimakorrigeret varme. Månesøjler med 2 foregående år. Der kan vælges en sumkurve, som er en akkumuleret kurve. Ligeledes med de 2 foregående år tegnet ind. Der kan vises en 5-årskurve, som er en 5-årstrend, el, vand, varme, klimakorrigeret varme. Der kan vælges års nøgletal, som er en sammenstilling af nøgletallene fordelt på de forskellige områder, som kunden har oprettet. Det vil sige, at man får de forskellige grafer på el, vand og varme og klimakorrigeret varme. Der kan vælges års opgørelse, som er den samme opstilling som med års nøgletal, men med forbrugstal i stedet for nøgletal. Hvis vi går op i månesøjler, kan man ligeledes her under Energitotal vælge enten CO2, varmedetaljer eller økonomi. Hvis man vælger CO2, har man de samme muligheder som under forbrug, med enten månesøjler eller en summeret kurve, eller en 5-årskurve, eller årsnøgletal eller årsopgørelse. Ligeledes i økonomi har vi her sammenstillingen måned for måned, 3 år tilbage i tiden, eller som en sumkurve, det vil sige samlet økonomi for hele ejeren, måned for måned, eller en 5-års trend, samlet økonomi de sidste 5 år. Ligeledes fordelt på el, vand og varme eller den samlede. Hvis man vælger varmedetaljer, får man mulighed for at se samlet varmeforbrug fordelt med varmt brugsvand i bunden og opvarmning for oven. Vi ser her det varme brugsvand fordelt måned for måned igennem hele året og ligeledes med total sammenligning med årene, de 2 foregående år.